Den første bil til at bære Porsche-navnet var en centermotoriseret Roadster med betegnelsen 356-1. Den blev bygget på et tidligere savværk i den østtyske landsby Gmünd og stod klar den 8. juni 1948. Allerede i anden udgave var den 4-cylindrede boksermotor flyttet om bag bagakslen for at give plads til det lille bagsæde, som man trods alt mente var nødvendigt for at kunne sælge bilen. Og trods de beskedne arbejdsvilkår blev der de kommende år bygget 52 eksemplarer af 356 på savværket i Gmünd. Alle med karosseri i aluminium. I 1950 flyttede Porsche tilbage til fabrikken i Zuffenhausen, Stuttgart, som man havde forladt under 2. verdenskrig. Karosseriet skiftede fra aluminium til stål og blev nu produceret af Reutter. Og efterhånden som 356'eren blev udviklet, blev flere af de oprindelige Volkswagen-komponenter udskiftet med Porsche-dele. Det her smukke eksemplar af en tidlig 356 er netop produceret i 1950 på fabrikken i Zuffenhausen og er for så vidt vides det ældste kendte eksemplar af en Porsche i Danmark. Med 1086 kubikcentimeter fordelt på 4 cylindre producerede denne model 40 hestekræfter. Og takket være den lave vægt på lige omkring 830 kilo og det strømlinede karosseri, kunne den skyde en rigtig topfart på 140 km/t. Ferry Porsche mente, at man kunne sælge omkring 100 biler om året. Men allerede i 1951, samme år som Porsche sikrede sin første klassesejr på Le Mans med 356'eren, havde man produceret over 1000 biler. Og da den sidste 356 blev leveret i foråret 1966, var der bygget over 78.000 eksemplarer. Og du skal da heller ikke kigge længe på en Porsche 356 for at forstå, hvorfor den i dag er en yderst eftertragtet klassiker.